den her video vil jeg bare lige vise, hvad Fashion Flip Premium egentlig er, til jer, som ikke har købt Premium endnu, men måske har set den her kanal, der hedder Investeringspakker, hvor jeg har lagt et link ind til en hjemmeside, hvor man kan købe adgang til Premium, og faktisk også lagt en rabatkode ud på hele 75% på første måned, hvilket det gør, at det kun koster sådan noget 30 kroner for en måned, som man kan opsige hver gang, men det er egentlig inde på den her hjemmeside, der hedder Whoop, hvor man kan købe adgang. Det er super nemt, man skal bare huske lige at connecte sin Discord. Men man kan egentlig se, hvad man får adgang til hernede. Man får selvfølgelig adgang for alt i en gratis version, som man allerede har. Det vil så sige alle formerne her og lidt hjælpemidler. Derudover så får man så også adgang til Vinted Monitors, som allerede er lavet, men man kan faktisk også lave sin egen private monitor, som vi har hernede, plus Autobuy, som der også er lidt mere viden omkring, når man har købt Premium. Og ellers er der også lidt ressourcer og lidt support. Hvis vi bare lige tager og kigge på indholdet her, så har vi altså først, der har vi noget, der hedder en Premium Chat, altså hvor det kun er for Premium medlemmer, der ligesom kan tage og skrive med hinanden, og I kan også skrive til mig der. Og så har vi selv klar, hvor der også kommer lidt hjælpemidler omkring noget beskrivelser, noget billeder osv. Og så har vi vores Premium Supporters og sparring, hvor I kan skrive til mig, og hvor vi kommer til at have et ugeligt møde, som vi også har hernede, hvor vi ligesom kommer til at snakke om fremskridt, og hvordan I ligesom synes monitorsene fungerer osv. Men hernede så har vi så monitorsne, og vi har blandt andet lidt af hvert, lidt basic, forskellige ting. Vi har lidt af fløjen og sådan noget, og det ser egentlig meget simpelt ud. Altså man kommer bare ind her, og så opdaterer den egentlig bare hele tiden med de nyeste items, og så kan man egentlig bare trykke view, og så hopper man direkte ind på Vinted, hvor man så har mulighed for at købe dem. Hvis man har private kanaler, så kan man også bruge Buy Now og Send Offer og Favorite. Men det gælder kun i private kanaler, men det er også super nemt at installere, det er der også lavet guides på. Og ellers så har vi også lidt monitors hernede for lidt mere designer ting. Der er blandt andet Stone Island og CP Company, og vi har lidt designertasker og generelt designer, at det er lidt af hvert. Og så har vi også lidt sko. Og derudover så har jeg også lige lavet min egen kanal på sådan noget 5 minutter. I den her kanal har jeg sat et autobuy op, og det vil så sige, at i de næste 3 timer, så vil den automatisk købe for mig, hvis der kommer noget inden for den her kategori her for Isabel Marant. Sko, fordi at de har virkelig, nogle af dem har i hvert fald en super god resale-værdi, hvor man kan tjene virkelig meget, især hvis jeg kan få dem til under 400 kroner, og det vil så sige, at den bare automatisk køber for mig, hvilket er super fedt, så jeg behøver faktisk slet ikke gøre noget, jeg behøver ikke være inde på Vinted, jeg behøver ikke sidde her og så klar, jeg kan bare lave alt muligt andet, og så køber den egentlig bare ind for mig, og det kan man så gøre med alle de ting, man ønsker at resale, og det er egentlig super fedt, så derfor så synes jeg egentlig bare, at I skal hoppe ind på Whoop og tjekke det ud, køb den første måned, I kan altid sige det op, og så er I kun mister 30 kroner, med de 30 kroner kan I så nemt tjene ind, altså på under et salg, så kan I altså virkelig nemt tjene ind. Jeg kan lige til at vise et eksempel her til sidste video, hvad jeg har købt igennem monitoren her på det sidste. Så for eksempel blot i dag, der har vi så købt de her Valentino-sko til 400 kroner, hvilket jeg kan flippe til sådan noget 900 kroner, og der er faktisk også kvittering på dem her. Så det er også bare en af de mega nemme flips, jeg lige fik lavet i dag. I går fik jeg også købt den her Stone Island overshirt, og den mener jeg kun gav sådan noget 400-450 kroner for, og det er så med kvittering og det hele og tax. Og så fik jeg også købt den her Prada-task her til kun 500 kroner, hvilket er nogle vanvittige flips, som jeg kan tjene. Altså den her kan nok tjene næsten 1000 kroner på, den her kan nok tjene sådan noget 500 kroner på, og ligeledes kan jeg næsten tjene 500 kroner på Valentinos'ne. Hop ind og tjek det ud, I kommer ikke til at fortryde det, og hvis I gør, så kan I altid opsige det. I får virkelig meget for pengene.